Her i 22 er vi kommet med nye produkter i vores eller dameversion af nogle af vores bestsellere fra sidste år til herrene. Pigerne skal ikke snyde, så derfor har vi lavet vores offshore model. Har vi lavet til pigerne som jakke, og vi har lavet den som som smock, altså sådan en offshore smock til pigerne også. Og så selvfølgelig offshore bukser til. Offshore-serien til pigerne er lavet med de samme funktioner som til herrene, hvor det er med en Gore-Tex-membran i, det er den gode høje krave. Det er hætten, som er pakket, så den er helt flad heromme, du ikke har den der stive pølse om i nakken. Så er det hele vores serie lavet med vores 4DL-forstærkninger. 4DL er de her forstærkninger, hvor vi simpelthen laminerer dem på, i stedet for at sy dem på. Det giver den unikke fordel, at der kan ikke komme fugt ind og sidde på bagsiden af forstærkningerne. Kommer der fugt ind og sidde på bagsiden af sådan en forstærkning, man normalvis syr på, så har man en fugtlomme, der bliver tung, og der bliver fugtig og klam. Og når man sidder og varmer sådan en op, sidder længe på sin bagende på ude så lang tur, så opstår der kondens ind i sådan en lomme. Og kondens, det kommer ind igennem Gore-Tex-membranen, og så er man sidder og bliver fugtig og klam bagi. Det har vi, den risiko har vi fjernet her på ved at bruge vores 4DL-forstærkninger, både på bagenden af jakken, men også på bagenden af bukserne og på knæene af bukserne. Så til pigerne nu kommer der en offshore-serie i jakke og en smock. Offshore smock og et par bukser. Dertil til pigerne har vi så også valgt at lave vores race-serie, kommer også til pigerne. Det vil sige, at pigerne, der skal ud og sejle og kapsle nu, de kan også få en vores hybridjakke. Hybridjakken, det er den her kloning mellem en jakke og en smock, hvor vi har en gennemlynet jakke, der er super let. Den har neopren rundt hele vejen hernede i bunden, der kan strammes til. Den har neopren ude i ærmerne. Og så det aller fedeste ved den, det er, at den har den her hals op, hvor den har sådan en elastik her, der kører hele vejen bagom. Der er neopren herinde på bagsiden af manchetten, og så har man de her to velcro, hvor den kan strammes til. Så man har den der kombi af at have en jakke, men du kan også snøre den ind som en smock. Race-serien der kan man, er der bukser til os, og så er der også en helt traditionel jakke til pigerne med en almindelig krave og en aftagelig hætte på. Den serie kommer til pigerne i den her, og så kommer den i vores Ocean Blue.